Svenning Dalgaard, DR2 News. Ny Alliance befinder sig efter Gitte Seebergs afgang i dyb, dyb krise. Og hvordan klarer I den, partileder Naser Khader? Jeg er oprigtigt ked af i dag at have modtaget melding om, at Gitte Seeberg har vist sig at være et lille svin. Jo. Og i den forbindelse forventer jeg også snart, at Anders Samuelsen skrider, fordi han er også et lille svin med stigende griseøjne. Men er I sendt til tælling? Nej, jeg kan forsikre for, at Jørgen Poulsen og jeg vil bruge al vores indflydelse på at holde Centrumdemokraterne uden for indflydelse. Men de findes jo heller ikke mere. Du er et svin nu. Vi har stadig 40% af stemmerne. Eller 38 med moms og arbejdsmarkedsbidrag. Som også er svin. Svin. Ja. Svin. Tak til Naser Khader. Svenning Dalgaard, DR2 News. Og når du er fri, du er en fræk svin.